årlige ringrider herrefrokost, hvor der normalt deltager 2.000 herrer, blev i år aflyst under coronapandemien. Med de gradvise lempelser på antal personer i grupper og med hensyn til afstandskravene, blev der mandag den 13. juli 2020 arrangeret virtuelle herrefrokoster i telte og private haver på Als og ifølge Jyske Tidende, også en enkelt afstikker til Dyrehavsbakken i København. Omkring 1.000 velklædte herrer med hvid skjorte og de kendte ringriderslips var troppet op for ikke at gå glip af denne begivenhed i år. Her vil der være talere, kanonskræl, hyldest og musikalske indslag til de traditionelle frokoster, hvor der skal være øl og snaps til maden. En dejlig dag, hvor man fornemmer den hyggelige stemning. Man håber sikkert, at den normale ringriderfrokost vender tilbage næste år. Jeg har så mange gode idéer. Hej, mit navn er Pernille Villadsen. I 2018 læste jeg historie på SDU i Odense og trængte virkelig til at komme ud og opleve virkeligheden uden for universitetets mure. Jeg har altid været meget optaget af, hvordan man formidler og fortæller historier igennem visuelle medier. Så derfor søgte jeg om praktik her hos DK Syd. Min hovedopgave blev at stå for den historiske research til en stor temaserie. Men det specielle ved DK Syd, det er deres åbenhed over for kreativitet og gode idéer. Så selvom jeg faktisk aldrig havde prøvet det før, fik jeg også lov til både at tilrettelægge, optage og redigere mine egne udsendelser. Og altså føre mine idéer ud i virkeligheden. Så ikke nok med, at jeg fik afprøvet og styrket mine kompetencer, som jeg havde tillært mig igennem universitetet, så fik jeg altså også afprøvet nye teknikker og nye metoder. Lige her midt i Sønderborg, der ligger den her smukke gamle gule bygning. Og sidst men ikke mindst, så lærte jeg, hvad en hverdag vil sige på en arbejdsplads. Kom med, og det tør jeg godt at påstå, at man ikke kan læse sig til i studiebøgerne. Så går du lige nu og overvejer en praktik i løbet af din kandidatuddannelse, og brænder du også for de spændende historier, man kan fortælle igennem tv-mediet, så synes jeg, at du skal have DK Syd med i den overvejelse. De har i hvert fald min varmeste anbefaling.